I denne uge er kronprins Frederik og kronprinsesse Mary på charmeoffensiv i det økonomisk fremadstormende Brasilien. Det handler om at åbne døre og finde genveje til et marked, som danske virksomheder har haft svært ved at få hul på. Men der er danskere, der har kastet sig ud i det, som Anette og Søren Pris, der solgte huset i Danmark og åbnede forretning i São Paulo. I et virvar af fotografer, danske mesterkokke og en kronprins og kronprinsesse på opgave, står et ægtepar, der har givet sig selv en brasiliansk udfordring. Vi er jo ikke gået ind i det uden at vide, at man kunne tabe det hele. Det tror jeg egentlig, vi gjorde os ret klare. Og det, de kan tabe, det er det, de står midt i. En forretning i São Paulos dyreste forretningskvarter. En forretning med klassisk dansk design. En drøm, der i 5 år har fyldt hele familiens liv. Det har været en vej, der har været rimelig ujævn, og der har været småsten i skoen, og der er stadig småsten i skoen, der skal fjernes og tage stilling til. Men sådan er det. Det er en del af gamet, hvis man har med Brasilien at gøre. Hvor vil du have den her op henne? Ja, sådan er det. Vil du have den derop, eller vil du have den så langt ned her? På den her dag med kongeligt besøg skulle der have stået 16 y-stole i 12 forskellige farver. Vil du have den længere op? Men de sidder fast i 12'en. Sådan er det. Der er rigtig mange ting, som ikke er nemt herude, og ting tager bare enormt meget mere tid, end man havde regnet med. Men de er der jo af en årsag. Så kører vi. Brasilien er verdens 6. største økonomi. 192 millioner mennesker, der får flere og flere penge at bruge af. Inden for de næste 500 km, der kører vi forbi Aston Martin, Bentley, Lamborghini, you name it. Alle mærker er her. Der er meget, meget stor købekraft blandt de superrige. Oi, det her, det er rammen om jeres liv. Det her, det er rammen, når vi ikke lige er inde på kontoret. Så, men spændende. Var det det her eventyr, I drømte om, ja, da I besluttede at rive teltpælene op? Når solen skinner, når alle er glade, så er det jo drømmen for enhver, tror jeg, at stå her og kigge ud over horisonten. Og den horisont burde flere danske forretningsfolk tage et kig på. I hvert fald, hvis man spørger den danske ambassadør i Brasilien. Det, der er helt afgørende, man tænker på, det er, at det er svært for danske virksomheder, men det er svært for alle vores konkurrenter. Jeg tror på, at danske virksomheder er bedre til at komme over de barrierer, der findes. Søren og Anette Pris har i hvert fald taget kampen op. Kongelig respekt for det. Det er et eksempel til efterlevelse, ikke? For andre danskere. Ikke? Det er bare om at komme ud og vise flaget. Men selvfølgelig kræver det, at man sveder lidt. Og min kollega Vinnie Laursen følger charmeoffensiven i Brasilien. Og fortæl, Vinnie, hvad er formålet med det kongelige besøg? Formålet det er, at virksomhederne skal se en fordel i at følges med kronprinsparet. De kan få kontakter i det her samfund, ikke på det her niveau, men på det her niveau. For eksempel skal kronprinsen mødes med borgmesteren i Rio. Ikke nogen ligegyldig person, når man tænker på, at Rio har værtskabet for OL i 2016. Det er heller ikke ligegyldigt, at han sammen med delegationen skal mødes med direktøren for delstatens vandværker, som forsyner 25 millioner mennesker med vand og som søger nye samarbejdspartnere. Det kunne være danske. Og hvad er det ellers for nogle muligheder, danske virksomheder har i Brasilien? På den lange bane, der er det en stor og købekraftig middelklasse, som vokser. Det er selvfølgelig en meget stor mulighed. Så er der de her to store sportsbegivenheder, som man ikke kommer udenom. VM i fodbold i 2014, OL i 2016. Senere på ugen, der skal kronprinsparet i helikopter op over Rio og se nogle af de steder. Den olympiske by, de første spadestik, de veje, der skal bygges, de hoteller. Her er kontrakterne allerede på plads, altså de store kontrakter. Men underleverandørerne, de mangler, og det er altså her, at Danmark har en chance, så der skal smøres, trykkes hænder og smiles.